Det er kraftedeme ikke passe, at den ikke kan finde ud af. Jeg bliver sgu lidt irriteret og lidt gal og lidt irriteret gal og gal irriteret. Men nu tager jeg hjem og prikker Kirsten i øjet, så kan hun kraftedeme lære det, så er det hende, det går ud over. Der er en lille hund, lille prik, lille hund, prik, prik det lille hund i øjet. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbasse. Min kanal. Velkommen til. Det er torsdag morgen. Hvis du ikke forstår det, så er det bare torsdag morgen. Vi sagde jo afsked til min første pige. Og hun er med min første pige gennem 5 år. Har jeg kørt op og ned den gode vej i 5 år? Ja, ja det har jeg. Hold nu ned, mand. Det er crazy. Klokken sent i nat. Tog de syge på. Det er crazy sådan her. Og det var sidste gang, jeg kørte med hende i går. Hun står godt nok på kørepapirerne i dag og i morgen, på fredag. Nu kører vi nemlig over og henter den totalt lokale lille fyr. Han er ikke særlig stor, men han er en 12 år. Han skal snart konfirmeres, tror jeg. Han er altså ikke særlig stor, der er bare. Ham skal vi over og hente. Starter vores tur der. Klokken den er 06:51. Altså, det er alligevel lang tid, jeg kan få lov at sove, og jeg kan lov at være i fred, når jeg ikke har hende. 10 minutter, synes du måske. Altså, det er faktisk... Det plejer at være 38 at tage ud, ikke? 6:38, nu er den 5:51, ikke? Det er 13 minutter. Jeg skulle lige lave hovedregningen og så vinke til nogle chauffører. Men jeg skal nok nå det. Jeg er slet ikke i tvivl om, jeg når det. Og hvis jeg ikke når det, så er det bare ærgerligt. Sidste gang, jeg kom over til dem, der fik jeg at vide... Godt nok tidligt på den, da. Ja, men altså, det skal man være. Hvad mener du med det? Jamen, det var fordi, den dag, der havde jeg nemlig heller ikke hende med. Der var, jeg tror, det var mandag. Var det mandag eller tirsdag morgen, det kan jeg ikke huske. Der skulle hun noget andet. Jeg kører over og henter bitte fyren, og så dagen ligesom går i gang. Jeg ved simpelthen ikke lige, hvad vi skal byde hinanden i dag. Og det er en ordentlig tung radio, den er for dalen. Det er en ordentlig ghettoblaster. Jamen, jeg sidder lige og grubler i, hvad jeg kan give. Jeg synes godt nok, jeg er stadigvæk ikke tør for emner. Og selvom jeg har forsøgt at gøre noget, så er der ikke sket en ski, faktisk. Altså, det er ikke ligesom emnerne, de er væltet ind. Hverken fra jeres side af, eller fra min side af, eller fra nogens side overhovedet. Jeg ved sgu ikke lige, hvor... Jeg tror faktisk lidt, det er den tanke om, at jeg snart har sommerferie. At den bøvler jeg lidt med. Fordi jeg bruger mig ikke om, at jeg ikke ved, hvad der sker i det uvisse. Og derfor så tror jeg ikke, mit hoved det finder ro. Jeg tror, det er derfor. Jeg fik en myggestik under mit ur i nat. Fordi det klør lige nu. Lige nu klør det. Så derfor så er det, der popper ind i mit hoved. Helt seriøst, så tror jeg faktisk, fordi jeg ikke har ro i sind. Og når man ikke har ro i sind, så har man ikke balance. Når man ikke er i balance, så har man, så vælter hjernen rundt i alt muligt andet og finder ikke ro i en skid. Det er i hvert fald det, jeg forestiller mig. Men om det er rigtigt eller forkert, det ved jeg sgu ikke. Så normalt så har vi sådan en mega lang grusvej, vi skal ned ad, ikke? Det har vi sgu ikke mere. Det kan jeg godt fejre lidt. Det kan jeg godt mumle lidt over. Det synes jeg bare, det er tosset fedt. Vi skal ned op og ned den grusvej der. Op og ned autobahn. Så ja, det gik jo stærkt. Ja, det var sat nemt, tror du, det gik stærkt. Det tog ikke engang 4 minutter. Det tog 4 minutter. Så har jeg fået sat mine skolebørn af. Det var dejligt. Det var nemt. Det var hurtigt. Det var bekvemt. Det var lige til. Og nu kører jeg den her vej. For nu skal vi dele nemme over Chanke. Ellers så burde jeg faktisk lade være med Chanke. Det ved jeg faktisk ikke lige helt, om jeg burde lade være med Chanke. Fordi jeg skal aflevere den på fredag. Hvilket er i morgen. Ja, det ved jeg sgu ikke. Så er der fuld tank på, og det vil han helst ikke have, at busserne står med fuld tank over ferie. Fordi det er jo bare at trække penge ud af firmaet for at trække penge ud af firmaet, jo. Ja, det er lidt nær pølse, faktisk. Ja, men jeg stoler ikke helt på det. Og så vil jeg gerne lige have de sidste tal med ind. Fordi jeg tanker ikke om fredagen alligevel. Så det er der, den kommer nok ned på halv eller sådan noget. Ja, det går nok. Vi satser på, at det går. Vi skal også ud på en lang køretur i dag. For det er torsdag. Jeg går derude fra, at turen er lækker der. Jeg ved det ikke. Jeg kører lige uden om den cyklist der. Ferie. Hvad skal du bruge din ferie på? Jeg har tænkt mig at undersøge... Jamen, jeg ved ikke rigtigt, om det skal koste mig noget, eller det ikke skal koste mig noget. Men jeg har tænkt mig at undersøge danske, ikke forlystelser, danske... Når du kører op og ned ad motorvejen, så er der nogle brune skilte derude. De brune skilte, de henviser til et eller andet. Der er nogle kirker, der er nogle ting, nogle steder, du kan komme og kigge på nogle ting, som kloster og kirker og... For eksempel, nede omkring Hobro, der er det her store landkort her. Så kunne man komme ned og kigge på det jo, for eksempel. Det har jeg aldrig set. Jeg har ikke set det. Jeg bor lige i nærheden. Jeg har ikke set. Det koster ikke noget. Ja, det går ikke ud fra, at det koster noget. Og hvis det endelig var, at det skulle koste noget, så kan jeg lige så godt tage i Kattegat-centret og tage ned og se fregatten Jylland og sådan nogle ting som den slags. Simpelthen komme ud og så se, hvor langt kan man komme for 1000 kroner, for eksempel.
Det kunne man også godt lave til en ting, tror jeg. Jeg ved det ikke. Jeg har ingen idé. Jeg ved bare, at jeg vil gerne ud og se noget. Jeg vil gerne ud og opleve noget. Jeg er faktisk... Ja. Lad os bare sige det, som det er. Misundelse er en grim ting. Jeg ved det godt. Og jeg tror faktisk, jeg er lidt misundelig på Christian Drastrup. Fordi han tager bare sit køretøj, og så kører han ud, og så kigger han på noget. Der er jeg sgu lidt misundelig. Han så... Kører han lige en tur. Kører han ud, så tager han nogle billeder, og så er han et eller andet sted ude i en skov et eller andet sted. Eller så tager han lige ud til Moskov Museet, kunne jeg faktisk godt tænke mig at komme ned på. Det kunne være, det er fære nu, når man ikke er så, når man nu ikke er så ung længere, som man har været. Fordi dengang, når man var ung, der forstod man ikke rigtigt. Der var der bare en masse montre med en masse kedelige ting indeni, og jeg forstod ikke en skid af. Sidst jeg var på museet, altså sidst jeg var for eksempel i den gamle by, ikke? Jeg synes faktisk, at den gamle by er væsentligt mere interessant den dag i dag, end det var dengang, jeg var knejder nede og kigge på, dengang der var yngre. Og det må jeg sgu aldrig tilstå. Det synes jeg, det er. Den er meget, meget mere spændende. Så det kunne godt være, at man skulle ud og kigge på sådan nogle steder. Jeg ved det ikke, men jeg kunne godt finde på. Men jeg ved det ikke, men jeg kunne godt finde på. Men jeg ved det ikke, men jeg kunne godt finde på. Okay, så snakker vi lidt godt. Hej hej. Kør over for tank. Vi ses senere. Moin. Så er det sidste gang, jeg tanker i det her skoleår. Og den siger 20,58. 229 liter. 3260 kroner. 20 liter. 294. Knap 300 dask. Det er billigt at køre Dubai. Men det er derfor, det gælder om at spare på pengene, spare på brændstoffet, spare på det. Og så lidt for miljøets skyld. Men det skulle jo gerne efterhånden efter sigende være så skadesfrit, som det nu kan blive overhovedet. Fordi der er det der adblå på os, og der er diesel i tanken, og der er alt det der, vi nu kan gøre for, at de dampe, der kommer ud i den anden ende, i princippet bare kan trækkes vejret ind igennem lungerne, og ned igennem tarmen, og så ud igennem måsen, ikke? Som lille af. Det hedder med mærkeligt. Så tæt på sommerferie, det er ved at være mærkeligt. Der er 36 grader ude i køretøjet i dag, og vi ruller lige vinduerne ned. Og jeg er på vej over for at hente min 12-tur, der skal fra Stenild til Skibsted. Og så fra Skibsted og så retur. Den er jeg på vej over for at hente. Det er Überfyrsten, han ringede til mig i dag for at sige. Normalt så plejer man at blive ringet op af Überfyrsten, fordi han har brug for en. Kan du ikke lige tage det der? Jo, jamen, det kan jeg godt. I dag bliver ringet op af Überfyrsten for at få at vide, at han ikke har brug for mig. Så jeg skulle bare tage det stille og roligt. Okay, så tager vi det bare stille og roligt. Vi tager det bare stille og roligt. Men det er nok fordi, han godt ved, at den hus derovre, den irriterer mig, fordi at de er simpelthen nogle snegler. De er nogle snegle uden lige deroverfra. De kan ikke finde ud af at være der til tiden. Og det kan godt irritere ens åsyn og ens alt muligt. Men jeg er på vej derover for at hente, og så kører jeg frem og tilbage, og så ses vi igen. Så må vi se om... Überfyrsten har så ikke noget til mig, som sagt. Så jeg kan kun forvente, at det næste, det er mine skolebørn eller NT, der har et eller andet til mig. Det må tiden vise. Men jeg må sige, at Überfyrsten, han har været meget mild mod mig i den her uge. Jeg fatter ikke lige, hvad fanden det går ud på. Jeg fatter det simpelthen ikke. Han har åbenbart fået det hele til at klappe og bare passe fuldstændig sammen, som det skal. Så det er fedt nok at være ham, jo. Vi ses senere. Klokken den er jo sådan cirka deromkring. Jeg har fået min skoletur ud allerede, og klokken den er 13.38. Det vil sige, at jeg kan lige nå hjem til Kirsten, og så kan jeg lige sidde og kigge hende lidt i ansigtet og prikke lidt i øjnene. Og så er det sådan set, at der du er. Turen frem og tilbage, den gik fint nok. Jeg kom fra 9,8 op på 9,9 og så ned på... Nu ligger jeg på 9,4. Der skal virkelig køres forsigtigt. Og vinden var med mig hjemme, kunne jeg mærke, hvorimod den var lidt mod mig på vejen ud af. Den der... Jeg forstår simpelthen ikke, at fartpiloten ikke er kodet til de tre søjler, som hedder balance og acceleration og rul. Fordi når den får at vide, at vi skal op på 84, og vi kører 50, så er det sådan, går den fuldstændig acceleration ned. Altså, den tæsker ned i gear for at køre op i omdrejninger. Og så tæsker den ud af, og så skal du lige huske at minde om, du skal også skifte. Bare ned igen, det er okay. Lige kom ned igen, fordi nu er vi på de 85. Jamen for helvede, mand. Det irriterer mig faktisk, at man ikke har været så kløgtig inde ved Mercedes, når man har valgt at lave noget, som ovenikøbet kan læse dit øjeblikkelige brændstofforbrug, der kan læse din acceleration, der kan læse ovenikøbet fortælle, hvornår du accelererer korrekt. Hvorfor helvede gør computeren så ikke selv det? Hvorfor er den så stupid, dum, snot, toske?
kraft i helvede, fuck, smælert, lotte med sæs. Jamen jeg forstår det simpelthen ikke, at den ikke kan tænke, okay, vi kan godt rulle stille og roligt op, vi kan godt accelerere stille og roligt op. Vi er ikke ude i et racerbane, vi er ikke ude på et racerløb, vi er ikke nogen steder, hvor der ligesom skal gå stærkt. Hvorfor kan den ikke slappe af? Jeg fatter det ikke, mand. Og så det der med at bremse. Hvorfor fanden skal den bremse, når det er? Vi kørte ned ad bakken, ikke også? Og så kørte den på 66. Der aktiverede jeg fartpiloten. Så tænkte jeg, okay, jeg går lige to ned, så er vi på 64. Så ved jeg, at jeg kører det lovlige. Så bremser den. Den bruger ikke motorbremse. Den ruller ikke bare. Den bremser. Det er pis irriterende. Jeg vil gerne have, at den holder op med det. Det kan kraftedeme ikke passe, at den ikke kan finde ud af. Jeg bliver sgu lidt irriteret og lidt gal og lidt irriteret gal og gal irriteret. Men nu tager jeg hjem og prikker Kirsten i øjet, så kan hun kraftedeme lære det. Så er det hende, det går ud over. Nå, en lille hund, lille præg, lille hund, præg. Præg det lille hund i øjet. Og så ses vi igen, når der skal hente skolebørn. Eller også så ses vi, når der er hente skolebørn. Fordi nu ved I, hvad jeg skal jo. For jeg har fået turen ud. Ja, så ses vi efter skolebørnene. Fedt nok, mand. Kraft i helvede, fuck. Kæft, der var ulideligt varmt herinde, mand. Selvom aircondition den kører, så havde den 29-28 grader. Fuck, det var nederen varmt, mand. Det var nederen varmt, mand. Så inde ved min computer, der har sådan en dejlig fan til at stå og blæse en masse kold luft. Hold nu kæft, det er guld, mand. Jeg kraftig helvede fuck, det er guld på den guldansigt der, med den gulddreng der, guldboy. Er det golden shit? Guldlorten. Er der ikke noget, der hedder det? Guld? Vi ses senere. Tusind tak, fordi du er så tålmodig med mig. Yes, jeg er på vej hjem. Jeg har sat alle mine skolebørn af. Det er bare været tøs i ferie. Bare lige sat alle skolebørnene af. Det er bare lige samlet alle skolebørnene op, og det er kun 4 stykker i alt. Oh my god, what to do with all them kids? I don't know, I don't know, I don't know. Så har vi Timmy Boy nu. Nå, er det Timmy Boy. Hvad så, Timmy Boy? Er det tid til et mø, eller hvad? Jamen, det er tid til et mø. Ja? Hvad mener du? Det ved jeg ikke. Du holder jo stille. Der er jo ingenting. Jeg kan ikke komme nogen bedre. Nej. Jeg ringer lige til dig. Nej, det lyder godt. God dag. God dag. Jeg ringer lige til. Ej, ja, det gør du bare. Skal du sgu ikke tænke på. Ej, jeg er titjen med. Jamen, ved du ikke, du holder bare stille eller ingenting. Yes, Timmy bor her. Hvad så Brian der? Nå, nej, det er omvendt. Hvad så? Har du gang i den? Hvad sker der? Jamen, jeg håber da lige, at vi kan stikke sammen i morgen og søge en anden god sommer, ikke? Jo, tak og i lige måde, og det vil jeg også gerne. Lad os krydse fingre, før vi mødes derude et eller andet sted, dog. Yes. Hold da munden ind til da. Yes. Det kan du tro. Moin! Det var Timmy, bror. Han vil lige fortælle mig lidt om, hvordan og hvorledes land det lå. Så er jeg sådan set landet på hjemadressen, eller på min egen adresse, og skal sådan set ind. 31 grader, den er allerede ved at stige. Det er helt vildt, og jeg har holdt her i 7 minutter. Men jeg vil ind, og så vil jeg sige hej til Kirsten, og så vil jeg så få redigeret færdig, og så vil jeg ud og se, om jeg kan få fanget nogle billeder af en blomstermark, der ligger herude et sted, jeg har kørt forbi i dag. Og jeg kigger på den, og det er også inden de der blomster, de bliver sveden af, fordi at, det er valmuer, og det er sådan en helt rød tæppe, der ligger hen over en mark, det ser pissegodt ud. Og der er ikke så meget blåt og hvidt imellem, men der er lidt. Så jeg håber lidt på, at jeg kan få nogle gode billeder af det. Det vil jeg ud og gøre, når så snart jeg er færdig her. Så jeg vil lov at takke af nu, og så vil jeg sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er jo Brian, og det her er DDB's. Det her er jo den danske brumbas. Mit navn er Brian, og det her er jo den danske brumbas. Tusind tak, fordi du kiggede ind og holdt den flyvende.